det er Robert og det er dem. Jamen, jeg kan da godt huske vores kære svenske. Thor? Thor? Hvor? Oh, har du fundet dit telt? Nej, mit telt? Ja, hvor er det henne? Det er... Okay. Ja, så kommer man tilbage til sit telt hjemme til camp. Så kigger man op på højen, og ja, man finder en høj. Under den høj, der gemmer sig mit telt. Det skulle gerne være et Tuborg-telt for Roskilde Festivalen 2006. Så vidt jeg husker. Tak, kære medarbejdere. Tak. Jeg elsker også jer. Tak for en god Roskilde Festival. Så har jeg fået et telt, der er totalt mørkelagt. Også om dagen. Så det er lidt win-win. Plus at det er energisparende. Det sparer på en masse husvarme, når man gerne ligger derinde. Hvis man har noget energi til at give varme af. Der er dyne, hvis man nævner så mange det. Der er dobbelt luft med græs. Og hovedbrug derinde. Jeg har det rigtig godt.